Ja, velkommen til Kalmar Stads Hotel. Rigtig fint hotel. Lige her midt i Kalmar. Foran den fantastisk flotte kirke. Der er en masse hyggelige små gader og en lille fin gågade. Herover med alle restauranterne. Fint hotel. 2.000 svenske for en overnatning. Det var faktisk ikke noget at sige til. Fin værelser. Vi filmede lige lidt deroppe fra med motorcykelgrejet, så det kan I se i den anden film.